Hej, det her det er mig, og sammen med to af mine venner, Daniel og Lukas. Lukas er lidt fagget i øjeblikket, så. Og her er mit nye skin. Med. Du kan sgu da ikke sige nye skin, når de aldrig har set det ting før, de er fucking dumme. Dumbass. Retard! Wait, hvor løber vi hen? Retard alert. Først løber vi ind til midten, og så over til den der lille blå slikkepind. Nej, I skal følge mig. I skal følge mig. Jeg kender et godt sted. Hey, Magnus, hold lige luft i røven. Lag. Ja, fuck nej! Jeg fuck dig, Lukas. Du stjal mit. Jeg tog kun én ting, og det var fucking en diamond. Ja, det var mit, Daniel. Fuck dig. Okay, hvor er I henne? Jeg ved ikke, jeg står lige her. Alle sammen, følg mig. Jeg ved, hvor der er den der skjulte. De to skjulte chestes. Okay. Nej, jeg kan meget godt lide, at Shadow holder et træsvær. Ja, det er bare så. Det går i læg. Min skærm er frosset. Nej, min skærm. Nej! Luk! Nej, luk programmet, siger. Skynd jer at dræbe mig, så jeg giver dem. Vi finder ham, Lukas. Han røg ud, når det er han... Nå, følg mig, Lukas. Ja, damn. Mit Minecraft er crashet lige. Lukas, ikke derhen. Herovre. Jo. Ja, jeg bliver så lugt. Okay, Lukas, vi mødes derinde lige om lidt. Bare lige her de her chest. Jeg går ind i serveren, og så spekterer jeg. Tak. Fuck. Så den er retard. Retard alert class. Awesome. Okay, lige nu sker der ikke så meget andet end Daniel. Han havde en fagget computer. Hvad laver du her, Lukas? Ja, Daniel. Vil du vide, hvad jeg laver? Carbon chestplate. Kan du lave noget? Hvorfor kan du lortet for carbon? Fordi det står der. Det ved jeg godt. Hvorfor fanden står der der? Daniel, prøv at se, hvor vildt. Daniel, se min armor allerede. Men jeg skal lige finde dig... Retarden kan jo åbenbart nogle tricks, så. Lukas er diamond. Bitch. Hvorfor går I ikke sammen? Fordi vi mødes derinde lige om lidt. Jeg skulle bare lige forbi. Kan du se den der stige, Daniel? Hvilken stige? Jeg kigger på. Her. Træet her. Der er to deroppe, og der er en økse og en bue i den ene, og så er der lidt, der er et par carbonbukser. Det kan overhovedet ikke måle sig med det jeg fandt i der er ikke en skide carbonbukser med. Det er, nej, undskyld. Hvorfor siger jeg carbon? Jeg mente, lort. Nej, mesh, eller chain, mad. Ja, det er også silver, så får jeg silver chest. Der kommer dig hernede. Hey, du kan sagtens, du kan ikke nakke dem. Men de er to. De spiller sammen. Shift tab, Magnus. Der er to lige hernede. Carbon sword. Magnus, der var to lige dernede. Der er en af diamond. Don't fight me. No one can hit me. Hvor er de henne? De er væk. De er lige ved en anden retning. Jeg har men var det ikke en klog plan? Hvis det var under mig, så kunne jeg bare have løbet den her vej væk. Jo, ellers så kunne jeg hoppe ned og crit dem. Okay. Hvor er du henne? Hvorfor bliver du altid væk? Daniel, kig på mig. Okay. Magnus har været her, kan jeg se. Hey, I er ikke langt fra hinanden? Det ved jeg godt, jeg løber ud langs kanten lige nu. Magnus skal ud langs kanten. Ready? Jeg skal lige på en sikker måde ned. Jeg tør ikke løbe sammen med Magnus, Daniel. Okay, jeg mistede kun et halvt liv, mand. Lukas, jeg kan se dit navn. Nej, det var bare en spawner. Lukas er der, hvor det var, at... det er oppe i træet, hvor det er, du har været, men de dårlige chest. Og der er også... jeg kan se et navn inde i den her bygning. Og inde i dansebygningen, det kan jeg også. Lukas! Jordi hedder han. Han er Lukas! Ja, han har en ven. De er to derinde. Det var dem, der var hen ved Magnus. Lukas, kom ind til mig. Der er mange kister derinde. I'm going to Hova. Lukas, er det dig, der løber der? I mødes ved Jehova. Lukas, er det dig, der løber forbi huset? Eller ind i huset? Nej, men jeg har fundet en, der har fuld diamond armor. Lukas, han er inde ved spawn. Fuck, jeg løb efter. Ja, nej, du løber den rigtige vej, Var det Lukas? Ja, han er derinde. Nå, jeg tænkte lige, fuck, en med diamond chest plate. Jeg er ikke inde i det her hus. Nej, du er henne med kloven. Hej Lukas, bagved dig! Kan du give et bedre svær til Magnum? Kan du give et bedre svær til Magnum? Han har et træsvær. Okay, så kan jeg godt.
Gunpowder. Det er en, hvor bare alt er soda af. Det vil jeg have, det vil jeg have. Jeg kan ikke. Jeg har bare en Okay. nether Hvad var det? Jeg har en nether brick. Jeg har en nether star. Lukas, vent lige. Jeg har noget til dig. Vi skal have noget XP. Gratis mad. Pis. Lukas, samle lige den her op, okay? Hey, der er guld nuggets herinde. Butter nuggets. Jeg går bare rundt efter maden. Billede. Hey, der er en kiste, den er taget. Det er kisten, der bare har jeg taget. Jeg ville bare rundt derinde. Okay, jeg lige skal ud og finde nogle gode kister, fordi ellers så... Jeg har... Den her kiste, den er ikke taget, dreng. Den her kiste er ikke taget. Der er læder, armor, der er guldhjelm. Der er faktisk en helt armor. Sæt armor. Så er der string, og så er der lidt mad. Daniel. Den er lige der. Spader, Magnus, den er lige der. Hvordan? Okay, det er lige meget. Der er ikke noget, du har brug for. Medmindre det er mad. Jo, jeg har brug for mad. Har du det? Og svær. Hey, har du brugt noget svært, eller hvad? Hey, hen ved... Hey Lukas, du kunne give mig noget bedre end et træsværd, ikke? Hvad for noget? Du kunne godt give mig noget bedre end et træsværd, ikke? Jo, jeg kunne. Tak. Jeg gad ikke. Er du ikke stadig inde i huset? Nej. Nej, jeg er oppe på nogle træer. Kom Jeg nu kan lige hjem, om Speedy, Lukas. han er taget. Jeg har fundet et silversår til dig, Magnus. Yay! Og jeg har også en silver chest. Så mangler jeg bare at finde den sidste ting. Dig. Hvor er det hen? Det ved jeg faktisk ikke. Vi mødes ved ham der, dit skin inde i Playstationen. Jeg faldt. Hey, Jeg ved lige, hvor der er en chest hen. Der var en, der døde ret tæt på mig der. Kunne jeg se? ja, jeg kunne se. Jeg kan ikke høre det, jeg kunne se det. Okay, Jeg har Lukas, ikke du er fundet ved... Der er noget mad derinde i... Lukas, er det dig, der skyder efter mig? Eller det eneste, der er derinde, det er mad. Der er en, der skyder efter mig. Så skal jeg fandme... Jeg har silver sword. Fandt et silver sword. Kan vi godt kalde det? Nu dør jeg, Lukas. Nej, jeg har aldrig... Magnus, den der. Jeg vil se det. Hvor er du henne? Magnus? Ja, du er død! Det er ikke sjovt. Magnus, du er død. Jeg er stadig i live. Ja. Nej, ikke indvendigt. Hey Lukas, bare følg den der vej, så kommer du hen til en med fuld diamond. Men siden du døde, Magnus, siden du døde, så hvad? Så har jeg... Hvordan vil du have din outro? Du får selv lov til at vælge. Da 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 da. Da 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 da. Jeg går over til... Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Den er slut.